Det den også er begyndt at gøre, det har jeg også lagt mærke til. Og det her, jeg synes, vi skal begynde at passe rigtig, rigtig meget på med, hvad det er, vi går og gør. Den er begyndt at citere sig selv. Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Tre måneder med chat GPT overskriften på den her video. Og det er også det, der er ved at være sket for mig. Det er tre måneder siden, jeg begyndte at bruge ChatGPT. Jeg var måske ikke en af dem, man kan sige, der bare sprang over det som early adopter. og det var mega fedt kastede mig ud i det og begyndt at generere en hel masse ting, for det kan jo rigtig meget. En af de ting, der fik mig til at kaste mig over ChatGPT er dens evne til at skrive tekster og bruge det i forbindelse med seo Det er jo der, jeg bruger det rigtig, rigtig meget selv, men man kan sige, at det kan rigtig meget andet og mere end det. Og hen vi kaster os ud i alle mulige andre ting, så kan man sige, at det som, som det også kan, det er som SEO-ChatGPT, uh, er pjat, det er som ChatGPT også kan, det er, at det kan også programmere. Og sådan kigger på det ud fra mit perspektiv, så vil jeg sige, det er et sublimt værktøj, når vi går ud i at skal lave noget software, noget, nogle små hacks. Jeg bruger det rigtig meget til, til WooCommerce og til WordPress selv. Det er rigtig fedt lige at sidde og lave nogle små funktionaliteter, måske noget rabat i en kurve, trække noget fra, sætte nogle regler op, hvis man køber en vare, og man også køber en anden vare, så kan man få en rabat og sådan nogle ting. Det virker ganske enkelt helt fantastisk. Hvis det bliver for stort og for komplekst, så står den altså af, så kan den altså ikke mere. Der er altså en øvre grænse for, hvor meget man kan forvente af det her software. Men de tre måneder, der er gået, hvad har jeg så lært? Jo, først og fremmest, så var jeg meget bange i starten for at bruge det her stykke software. Så den bange i forhold til, hvordan vil Google have det, når jeg begynder at lave SEO-optimering og bruger de her tekster? Er der overhovedet noget om, at Google kan se det her? Der findes nogle forskellige tools derude, som kan afsløre, hvorvidt det er A, I skrevet eller skrevet af et menneske. Men det virker ikke rigtigt på dansk, det virker måske på engelsk. Det hele var sådan lidt noget rod, der i starten af, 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 af i år, hvor det sådan kom frem. Jeg begyndte først at bruge det i februar måned. Og grunden til, at jeg først begyndte at bruge det i februar måned, var, at Google jo kom ud den, den 7. februar, tror jeg det var med en, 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 en vejledning, der gjorde det klart og tydeligt for alle, at... Chat-GBT, tekster, ikke chat-GBT, men AI-genererede tekster, ikke var noget, som Google så ondt på, så længe at det var helpful content. Og det er helpful, altså hvad betyder det jo så? Jo, men helpful, det betyder, at det hjælper noget. Vi skal lige vende os lidt tilbage. Hvad er det nu, Google kan? Google kan for en forbruger. Det eneste, som Google kan, det er, at det kan svare på spørgsmål, så jo mere god content du får lavet til dit website, jo større er chancen for, at Google vil fremhæve dig. Og der findes en lang række forskellige strategier, og det kan vi snakke om for nu af til juleaften. Det er ikke så meget det, det handler om. Det jeg var bange for, det var, om det her content, der nu blev skabt, det rent faktisk var brugbart for folk. Og derfor var jeg lidt forsigtig, man passer lige lidt på, man jo ikke bare kaste ens kunder eller ens egen website ud i det her, hvis det går hen og bliver et meget det smadrer det hele. Men når man først har fået forståelsen for, hvordan man skal bruge ChatGPT, så det er det jo et fantastisk tool. Og efterhånden som jeg begyndte at bruge værktøjer, bliver jeg bedre og bedre til at bruge værktøjet. Det er sådan, at man bliver ikke elektriker af at få en skruetrækker i hånden. Der går trods alt lige et stykke tid, man skal lære at bruge den, man skal lære at finde ud af, hvordan det her det virker. Man har måske noget viden han fra, og nogle ting, nogle erfaringer, man kan trække med ind der. Efterhånden begyndte jeg at blive relativt god til at bruge det. Og så startede jeg her, øh, faktisk i starten af den her måned her starten af april måned her, en case, hvor jeg sagde, godt, nu laver jeg en longtail SEO-strategi, går hardcore ind og laver alle tekster med chat-GBT, og så må vi se, hvor langt vi kommer. Og jeg kan konstatere, at det fungerer, og det fungerer rigtig, rigtig fint. Der er nogle retningslinjer, man skal overholde, der er nogle forskellige ting, du skal være opmærksom på. Jeg skal nok lige droppe en, øh, et link nede under øh, i kommentarerne til videoen her, hvor du kan se alle de videoer, jeg har lavet omkring ChatGPT. Det vil give rigtig god mening. Måske lige kigge med, igennem, hvis du selv vil kaste over det her. Men hvad er min erfaring så? Jo, min erfaring med ChatGPT øh, er, at det fungerer rigtig, rigtig fint. Man kan rigtig, rigtig mange ting. Og nu har jeg brugt det så meget, at der også er begyndt at dukke, kan vi sige, boks op i det her. Og det er der, vi skal begynde at være meget, meget opmærksom på, hvad det er, vi går og gør. Fordi det der jo er sket det er, det er, ret, sjovt Jeg havde en oplevelse Det er ret lang tid siden faktisk for øh, når det, det var, ja, lang tid siden For lang tid siden kan det være Jeg tror det var marts måned Jeg lavede en live udsendelse En tirsdag aften Der lavede en live udsendelse Omkring brugen af chat GPT SEO optimering Og hvad man skulle være opmærksom på og Hvad man skulle passe på med og Hvad sådan min initielle erfaringer var Med det her stykke software Og hvordan man ligesom skulle forholde sig til det Og øh, jeg gik så hjem Jeg tog hjem herfra Kørte direkte hjem og så kastede jeg mig over ChatGPT, og så skrev jeg noget, et eller andet spørgsmål i forbindelse med brugen af ChatGPT til se, hvad man skulle være opmærksom på. Jeg lige vil sige, I shit you not. Det er fuldkommen crazy. Jeg skrev, jeg stillede det her spørgsmål, den første kilde ChatGPT trak ind. Det var den video, jeg havde lavet for en halv time siden. Og det, det fortæller mig, at det her stykke software, det kan rigtig meget mere og andet, end man umiddelbart skulle tro. Jeg tænker, at det er fuldkommen sindssygt. Jeg er godt klar over, at øh, der var en tekst i den her video, øhm, altså en beskrivelse nedenunder og sådan noget, så meget gik jeg heller ikke i dybden, jeg blev meget benåret over det. Så hold, da, hold da op, ekspert udtaler i, øh, i forbindelse med video, noget omkring seo optimering af tært og noget. Kilde YouTube-videoen. <laughs> okay, og det var så min YouTube-video. Det, det var ret vildt, det var en halv time efter så den kan altså godt finde ud af at fange nogle ting derude, som går meget, meget hurtigt. Det den også er begyndt at gøre, og det har jeg også lagt mærke til. Og det her, jeg synes, vi skal begynde at passe rigtig, rigtig meget på med, hvad det er, vi går og gør. Den er begyndt at citere sig selv. Og det er jo, det er jo i sig selv lidt vanvittigt, fordi hvor er grænsen for, hvornår content er godt, og hvornår content er skidt? Er det et godt content? Er det godt indhold, når det er, at Google synes, det er godt indhold, og det bliver indekseret. det er vel et eller andet form for rettesnor, det er jo det, vi gerne vil med det indhold, vi har. Det, der så er sket, og det, det, der vil ske, og det, jeg tror, det er en accelererende udvikling, jeg tror, det kommer til at ske meget, meget mere, og det kommer til at gå meget, meget hurtigere over den næste periode, det er den her, jamen, man kan bruge den her webchat-GBT, som for øvrigt også er udviklet af, af OpenAI, en mulighed for et lille add-on, man har i Google Chrome et lille add-on, det add-on det går så ud og ser fint nok, så kan man tage de 10-15 bedste resultater, eller så mange som mulige resultater ud på Google i søgeresultaterne, og så kan den trække det ind som data, og så kan man arbejde videre med det i sin egen tekst. Skidesmart. Opgaven er jo så her, at den er begyndt at citere sig selv. Den er begyndt at finde sine egen tekster. Der er skrevet så meget nu af den her chat GPT. jeg har selv brugt det sådan relativt meget, det er jo ikke noget i forhold til, hvad hele verden har gjort overhovedet. Ikke. Det er ikke det, jeg siger. Men den er begyndt at blive brugt af rigtig mange. Og det betyder, at mange af de glimrende blokindlæg, man er i stand til at generere delvist ved hjælp af TjertGPT, at man skulle skrive det igennem, alle de her ting, den er jo begyndt at finde de blogindlæg derude, som den delvist har skrevet selv. Nogle af dem har den måske endda skrevet 100% selv, fordi folk ikke, de har ikke været inde og forhold til kritisk til teksten. Jeg har bare kopieret den direkte over smidt den ud. Og så bliver den taget af Google, og det er også fint, at den bliver indekseret, fordi det enden opfylder kraven omkring helpful content. Den er fint sat op med alt det, der skal være af formatering og alle de der ting. Det tekniske er på plads. Jeg stiller bare spørgsmålstegn ved indholdet. Fordi indholdet bliver lige pludselig noget, som den selv har fundet på. Hvis man ikke er en lille smule vaks, når man sidder og arbejder med den her chat så får man altså nogle gange noget forfærdeligt vrøvl ud af den. Og det har jeg jo også oplevet flere gange, at den har citeret noget af den mennesker, der slet ikke har været der, Den har decideret fejltolket eh, historiske kilder og decideret og skrevet ting, der er forkerte. Men hvis man ikke får det her fanget, og det bliver smidt ud på... Øhm, på, et blogindlæg et eller andet sted. Det blogindlæg, det bliver ranket af Google af en eller anden årsag, fordi det er godt skrevet et eller andet. Det har måske nogle indgående links, det får måske noget verbalt øh, omtale, det går måske viralt i form af nogle deler det på Twitter og Facebook alle mulige steder. For en masse indgående links lige pludselig, det her så kommer til at rank højt af en eller anden årsag. Der kan være mange årsager til det. Så begynder at rank højt, og øh, så er næste gang, at jeg skal lave blogindlæg Så skriver jeg, at jeg skal bruge blogindlæg Jeg citerer lige de øverste kilder på Google Så snupper den lige øh, sit eget indlæg Den ved jo ikke, det er den selv, der har skrevet det Det skal vi lige huske Den ved jo ikke, hvad den har skrevet selv Så nu går den ud og fanger det her tekst Tager det med ind i en blog Omskriver det lidt Får lavet lidt en sørøver øh, Ud af det her og jeg tænker, det er sgu fint. Det virker. Jeg knaller det op på mit website, og vupti til, så har vi en kopi af en kopi. Og lige om lidt, så har vi en kopi af en kopi af en kopi, og, en kopi, og ff, der har jeg det lidt sådan, at jeg er jo så gammel, så jeg kan huske en fotokopimaskine. Den originale var god. Så lavede man en kopi. Kopien var måske 3% dårligere. Godt. Så tog man en kopi af kopien, og lige pludselig så havde man så mange kopier, af kopier af kopier, at det faktisk blev udvandet. Det blev svært at læse, hvad det egentlig var, der var. Her der er problemet bare helt andet. Det indhold, den virkelighed, der bliver skabt af os, som sidder og har ansvaret for det her, fordi vi bruger ChatGPT og smider det på vores blogindlæg, og ikke er kritiske nok, hvis man ikke er kritisk nok. Nogle gange så er jeg heller ikke helt selv kritisk nok, det skal være nogle hemmeligheder, nogle gange har man lidt travlt, men det er altså ingen undskyldning. Vi har et ansvar, når vi bruger ChatGPT. Sørg nu for at tage ansvaret med dig. Tjek det igennem. Og jeg ved godt, du sidder og tænker, det er jo ligegyldigt, fordi du får ranket dit indhold alligevel et eller andet sted, om det bliver ranket lidt hurtigere, lidt langsommere, jeg skriver bare en masse, og så kan jeg nok få det her til at virke. Og det kan man også godt delvist få succes med. Men, jeg synes, vi har et ansvar, når vi lægger noget ud på nettet, og det her ansvar, det skal vi tage seriøst, så sørg nu for at få det læst igennem, tjek de facts, der er i det, jeg lavede et indlæg i går omkring, øhm, om hvorvidt strømper, det var tøj. Det er et ret mærkeligt spørgsmål, er strømper tøj? Men der er faktisk nogen, der søger på det. Jeg tænker, at det vil jeg godt lave et indlæg på. Og øh, der blev så citeret en Edgar, øh, et eller andet junior, og, øh, det, var og øh, det var så i 1937. Og så begyndte jeg at rode lidt med det, så googlede jeg mandens navn. Det var ikke i 1937, det var i 1959, at han havde udtalt den her citat. Og det var lidt interessant, for jeg kunne ikke finde det andet årstal nogen steder i de kilder, jeg lige søgte efter. Så fact-check det nu. Nogle gange, så tager ChatGPT ganske enkelt frygtelig fejl. Når vi sidder og arbejder med et stykke software, og vi skal have noget programmeret, så er det ret tydeligt, når der sker en fejl, så virker det ikke. Og så kan vi ret hurtigt få det rettet, som det virkede ikke, så retter vi det til. Men når det er en tekst, og den bare ser godt ud, og den er fint gennemskrevet, det ser udmærket ud, man lægger den ud, og man ikke tjekker fakt, så opdager vi ikke de her fejl. Få nu de fejl rettet, det var bare det, jeg ville sige i dag. Ellers synes jeg faktisk, at ChatGPT kan rigtig meget. Jeg bruger det selv super meget til longtail-strategi. Hvis man kigger ind i det og siger, at jeg vil gerne bruge det til min, sådan min hovedindlæg på min side. jeg vil gerne bruge det til min landing page, jeg vil gerne bruge det til nogle ting, så skriv en tekst selv. Få ChatGPT til at skrive den igennem. Hvis du er lidt usikker på, om det nu er rigtig formuleret, du kan få den til at skrive i forskellige tone of voice og sådan noget. Men husk nu at få det gennemtjekket. Jo vigtigere indlægget er for din webshop, dit website, jo vigtigere er det, at du selv skriver det. Så jo længere du bevæger dig kan vi sige, ind mod øh, kernen af dit website, de sider, der virkelig er vigtige for dig, at du skal ranke på, så lad være med at bruge overdrevet meget af det her AI-genererede tekst. Det er fantastisk, men husk nu at læse det igennem og fact-check tingene. Hvis du bliver afsløret med noget skod, så kan det ødelægge din forretning. Det var bare det, jeg ville sige. Det var alt, hvad jeg havde at sige her i dag. Det er sådan lidt sådan en slags what to do med det her ChatGPT. Jeg synes, det er fantastisk software, men som med alt muligt andet. Tjek det igennem. Vær sikker på, at det virker, inden du publicerer det. Det var dagens tekst. Ikke mere om den snak. Hvis du synes, at vloggen her var god, du kunne bruge de her ting til noget, eller du bare vil have flere nyheder her fra kanalen, så er du hjertelig velkommen til at lige stikke videoen her. Like, tryk på og ram klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Og så vil jeg bare ønske dig en helt fantastisk søndag. Der kommer for lige et par videoer her, som du med fordel kan sætte dig hyggelig med. Jeg glæder mig til, at vi ses. Ha' det godt så længe. Hej!